Så er vi på igen. Nu er jeg igen gået op på toppen af det bjerg, der hedder Lille Malene, som er det næsthøjeste bjerg i... Ej, det passer ikke. Det er tredje højeste bjerg i Nuuk. Der er noget, der hedder Store Malene, som er lidt højere end det her. Og så er der det, I kan se herovre i baggrunden, som er det allerhøjeste bjerg. Det kan jeg ikke huske, hvad hedder. Men som I kan se, så har vejret ændret sig en del. Det er gået fra at være snestorm og regnvejr hele weekenden, og så til i dag at være høj solskin og blå himmel. Og et par graders varme, ingen vind. Sindssygt lækkert, og som I kan se, har jeg ikke nogen jakke på, jeg har ikke nogen handsker på, jeg har ikke nogen hue på. Det er simpelthen så varmt. Jeg har gået hjemme fra hotellet herude, det er 10 km, og så 2 km op af bjerget, og så 2 km skære ned igen jo. Om et øjeblik, når jeg ikke gider være heroppe mere. Men I kan lige få lov at se udsigten her, hele vejen rundt. Utrolig flot landskab. Og utrolig lækker vejr, som I kan se. Det er ret vildt at stå heroppe uden handsker på og uden hue på eller noget. Sidst vi var heroppe i sidste uge, der havde jeg næsten forfrysninger i fingrene. Så koldt var det, fordi det blæste. Men sådan er det ikke nu. Og lige præcis her, hvor jeg står, den sten der, er det højeste punkt på det her bjerg. Så der vil jeg lige gå over. Nå, men det var en lille reportage herfra. Anders Nødlund, Nuuk, Grønland.